Hej 3.x, vi skal præsentere 3 figurer for jer, figurer A, B og C på side 167. Ja, og det vi kan se på figur A, det er, at der er en torn, der er trængt ind gennem huden. Der sidder nogle bakterier på den torn, hvilket udløser en reaktion i kroppen. Det første, der sker, er, at mastcellerne i vævet, som vi kan se her, de udsender nogle signalmolekyler og nogle histaminer, som starter en inflammatorisk reaktion. Og det resulterer i en betændelse, som er med til at bekæmpe de her bakterier, hvilket resulterer i smerte og hævelse. Og samtidig på billedet kan vi se de her makrofager, som er de her fagocytter, der er med til at bekæmpe de her bakterier, der kommer ind i vævet i vores krop. Men udover det udskiller de også nogle signalmolekyler, som er med til at signalere her til vores blodkar, i vores kapillærer her, omkring at der skal udsendes flere af de her fagocytter, som ligger i blodkarrene. Og nu vil vi vise figur B. Ja, det som Emil rigtig nok sagde var, at de her makrofager, de sender nogle signalmolekyler til blodkarrene, som gør, at kapillærerne de bliver en anelse utætte, så der slipper væske og antimikrobielle bakterier ud fra. Og de her antimikrobielle peptider, og de her antimikrobielle peptider, det er proteiner, der sprænger membranen på bakterierne, som er kommet ind. Ja, og ud over det, så kan vi se, at vi har de her neutrofile granulocytter, som også er de her fagocytter, der trænger ind fra vores kapillærer, og som er de mest talrige og mest effektive fagocytter, vi har i vores system, i vores krop, til at bekæmpe bakterierne her. Ja, og nu vil vi vise figur C, som er en lidt opfølgelse til figur B. Her kan vi se, at fagocytterne laver den her fagocytose, hvor de har bekæmpet de fleste af bakterierne, og vores væv og hud har helet heroppe.